Tack er. Ja, tack. Tack. Tack er. Tack, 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 tack. Tack er. Tak, det var en rigtig sød præsentation. Hvad hedder det? Jeg synes jo, talent, det er jo rigtig, rigtig fint. Men det, som jeg synes, man skal have rigtig stor respekt for, det er stjerner. Så store stjerner. For eksempel sportsstjerner. Fordi uanset hvor dygtige de er, så er der folk, der hader dem. Ikke? Altså Cristiano Ronaldo, for eksempel. Ikke? En af de bedste fodboldspillere nogensinde. Der er folk, der hader ham. Det er jo vanvittigt. Ikke? Men det, der er endnu mere vanvittigt, det er for 15 år siden, da Cristiano Ronaldo han startede sin fodboldkarriere, der var en anden fodboldspiller, der også hed Ronaldo. Han var også verdens bedste fodboldspiller. I dag bliver han kaldt Fede Ronaldo. Topscorer ved VM 2002, i dag Fede Ronaldo. Han var ikke engang særlig overvægtig. Hvis han havde været fodboldfan, så havde han været tynd Ronaldo. Men han var en Fede Ronaldo. Og der må man også give noget respekt til Cristiano Ronaldo. Fordi da han startede sin fodboldkarriere, der hedder verdens bedste fodboldspiller det samme som ham. Der havde jeg nok skiftet navn, måske bare til en god fodboldspiller, Cristiano Faxe Jensen, eller sådan noget, ikke? Men det, nej, og nu ender den anden altså som Fede Ronaldo, og det rager mig hårdt, fordi jeg træner selv rigtig meget, og tak. Og de seneste to år, der har jeg gået til det hårdeste træning, jeg nogensinde har gået til. Det hedder hot yoga. Og det lyder lidt som et spa-ophold. Det burde hedde Hot Helmand-provinsen. Det er vanvittigt hårdt. For det første, det er 40 grads varme. Alt er hårdt i 40 grads varme. Jeg har også gået til Hot Netflix. Folk kommer pumpet ud. Det er vanvittigt hårdt, ikke? Jeg vil godt have lov til at vise et par poses for jer. Den første, jeg gerne vil vise, den hedder Standing Head to Knee, Dardan Yamana Janusarajna. Dardan Yamana Janusarajna kommer cirka 20 minutter ind i Bikram Yoga-serien. På det her tidspunkt er ens puls oppe, luftfugtigheden er sindssygt høj, folk dør omkring mig. Man skal virkelig koncentrere sig. Som udgangspunkt, der skal mit venstre ben være fuldstændig lige. Det kan du dokumentere. Du sidder perfekt der. Ja. Vi har ikke mødt hinanden før. Nej. Det her er et lige venstre ben. Dardan Yamana Janusarajna. I klapper tidligt. Jeg skal holde den i 4 minutter. Og det her det er jo kun første halvdel af Dardan Yamana Janusarajna. I anden halvdel af Dardan Yamana Janusarajna, der tager man også venstre ben op. Og så svæver man. Der. Det er hårdt at svæve, især i 40 grads varme. Og han syrer i benene simpelthen. Men det var en veninde, faktisk, der lukkede mig med til det her for 2 år siden. Eller veninde. Det var en pige, jeg mødte i byen. Og så sov vi sammen, og nu er vi blevet veninder. Og still got it. Jeg kan lige nå en til pose. Jeg giver jer eagle pose. Dardan Yamana Bivak Tabata Janusarajna. Jeg laver sjov. Det er selvfølgelig Janusarajna. Okay. Ja. Kort skjorte. Men man dyrker det her hot yoga i bare overkrop. Så betragt det som en teaser. Eagle pose. Janusarajna. Og det er også i sådan en pose som Eagle Pose, hvor hot yoga adskiller sig fra kampsport. Fordi i denne her positur er jeg fuldstændig forsvarsløs. Man kan angribe mig fra alle vinkler. Jeg kan intet gøre. Lav aldrig Eagle Pose i en mørk yde. Det er uforsvarligt. Tak skal I have. Jo. Ja. Og jeg vil sige... Jeg var meget tæt på, fordi det er så hårdt, jeg var meget tæt på at give op i starten og lave Dardan Yamana, go fuck yourself in Arsena. Men det, der holdt mig i gang, det var jeg jo den eneste mand nede i yogastudiet.
så der var ikke nogen konkurrence. Masser af venindepotentiale. Og så efter et par uger, så kommer der en anden en. Og altså, han er lige lidt yngre end mig. Og han ser bedre ud. Og han er klart bedre til yoga. Og han hedder også Jakob. Så nu er jeg fede Jakob nede i yogastudiet. Det er fedt en rart, hvad han lyder til. Tak skal I have. Namaste.